Nu har jeg fundet ud af, at sinus til A divideret med A og sinus til C divideret med C er det samme. Og for at bevise, at sinus til B divideret med B også er det, så skal vi bruge den her metode, hvor man tager og nedfælder højden fra C og fra vinkel C og fra vinkel A. Og så bruger vi bare den samme metode som før. Vi starter med at tegne højden. For at dele trekanten op i to dele, så vi får to retninger i trekanter. Den tegner her, og så har vi to vinkler med henholdsvis 90 grader hver. Vi starter med at finde sinus til vinkel A. Og vi sinus til og det er så lige med højden. Det er den her. Det er højden. Divideret med C, som er hypotenusen. Og det kan vi også skrive på en anden måde. Og det er, så får jeg isoleret højden, så CVH lige med C. C gange C gange sinus til A. Og vi gør akkurat det samme i den anden trekant. Det er det, vi kan kalde den trekant 1, og det er det trekant 2. Det er det for trekant 1. Så for trekant 2, der ser vi bare sinus til vinkel C lige med højden. Vi skriver på i stedet for. Lige med højden divideret med A. Og det kan vi også skrive, så vi kan isolere H. Og det bliver så til H lige med A gange sinus til C. Ja, og nu har vi H isoleret herovre, og der er lige et tegn mellem begge to, det vil sige, at det giver det samme. Det vil sige, at vi kan simpelthen skrive C gange med sinus til A. Det er lige med A gange sinus til C. Og for at C deles til herover og sinus til divideret med C, og vi kan sige rykke A'et herover og sige sinus til A divideret med A. Og det giver nemlig det samme. Så det bliver sinus til A divideret med A. Det er lige med sinus til C divideret med C. Og nu har vi så fundet ud af, at sinus til A divideret med A, det er det samme som sinus til C divideret med C. Og for at få B med, der skal man bare fælde højden i henholdsvis. Det vil sige, sinus til en vinkel divideret med siden overfor, lige med siden til anden vinkel divideret med siden overfor, lige med sinus til en tredje vinkel divideret med siden overfor. Og det gælder så for alle trekanter. Så nu. Okay. I den her video vil jeg bevise sinusrelationerne. Og det, så tager man sinus til A divideret med lille a, lige med sinus b, divideret med lille v, og sinus til c, divideret med lille c. Stop.